Hej Ole. Goddag. Du er matchvinder i dag. Hvordan føles det? Det føles fantastisk. Men altså, vi skal jo bare være forberedt på de næste kampe. Vi spiller jo godt i dag, men vi gjorde ikke de samme. De aftaler, som vi havde, det skal vi forberede på til de næste kampe, så vi kan komme længere. Så du tænker allerede næste kamp? Ja. Kampen er slut, og så er det næste kamp. Ja. Held og lykke næste kamp. Ja, tak for det, Ole.